gamle, der ikke holdt sig tilbage. Det var sgu godt, det der. Nu må vi snart flyve med en storm. Ja. Det bruger vi ikke derhen. Ja, prøv at høre nogle flyvemænd. Hej så. Hvad er det for en traktor? Nu kører Kim hjem. Prøv lige igen. Det er jo sådan, at du skal bruge ham, tak. Jo jo, tak. Der er ikke så mange minutter at flyve. Det er slut nu. Nej, det er Den er. Den ikke ret godt, er det fordi, den kommer på højt? Du kan da også løbe den fjernbetjening lidt højere op. Du er oppe i tagranden. Det er det næste, der sker. Dem fanger ikke, når den kommer ned igen. Det var faktisk højt. Den bare op. Den her, vi må ind her, så er den alvor en vej hjem. Så blink blink på nitro. Ja. Ja, den der han havde, den er der bare. Han kigger ikke. Du kan få en uden de der sidepropeller der. Ja, det var sådan en mand. Med 700 kroner. For 700 kroner, ja, med kamera. Ja. Det er da meget uden, den har været sat. Ja. Bedste 200 kroner nogensinde. Hey, hey, vi kan høre lastbiler. Du er ret på bilen nu. Det er også en vabis. Og nu er det jo sagen. Så vil jeg gerne lige se en 100% på, inden du kører ud og støver over det hele. Ja, jeg er ikke støvende. Støvende. Nu er det, du skal vende skoven modsat. Ja. Ja. Jeg er snart ved at være oppe i højt. Du vil lunde en komatoskål. Hvad? Du vil have en komatoskål på. Mm. Det er en af de der kejle, eller spidsskål. Det er nok nemmere at lave en tunnel med den. Nej, det er ikke nemmere at lave sand med en ren skål her. Der skal så mange løft til, så. Ja. Arfuf. Ja, arfuf. Scheisse. Jeg tror det er godt nok til, at det ikke går igennem. Jeg skal ikke lige have skudt batteri, tror jeg. Sig mig, du bare er kort eller sådan noget? Mig? Nej, sgu da er ondt. Det tror jeg ikke. Men, hvad er du gang i? Jeg vil i hvert fald sælge det, ikke? Nej, det er vogn, mand. Jeg kan godt nok ikke stå fast derude. Nå, det er en 1x4. En gang bud. Mm.
1 til 47. Ja. Nej, 45. 45, okay. Når han får det, så kan du. Hov, der er en mus i vognen. Det er en rot. Ja, det er en rot. Så, nu har han tippet, nu går en hurtig skov. Nej, satans. Det gør jeg kun i træsken. Og det er min. Hvad du her overhovedet er opdaget? Nej. Det er altså bare sur røv, når du først er kommet ind, og så er det bare, siger, sup. Du skal ikke blive ved med at gå opad. Det er ikke noget opad. Hvorfor? Fordi det er løs for ugen. Det falder jeg ned. Ja. Og så er undergrund sådan her. Mm. Nej, det er næsten i vatter. Det er norsk vatter. Norsk vatter. Ja, og samtidig den der. Ja. Tysk vatter, det. Prøv at se, hvordan de har lavet deres golfbaner og sådan noget. Det er næsten jævn. Det skal være en udfordring. Mm. Det der lige pest der, det er der bliver. Ja. Der flytter altså nogle af de der. Ja. Der kunne jeg ikke følge med kameraet eller. Det er ikke 3D flyvning, er det? Nej. Hold kæft, man. Det kniver lige. Jeg flyver ad med ham i dag. Hold da en eller to. Jeg er ret sådan om sådan en eller anden irriterende bi. Hvad, vil han ikke ud? Hvad? Vil han ikke ud? Det kan du sgu, når den kommer derind.
Ja, det ser godt ud, at jeg hvad med dig? Ej, hvad er det for en god fakker? Den hænger jo skæv, den god fakker. Victor's trailer. Den går helt tilbage. Den går der på der. Det er bare lige Victor. Nej, det er lige måde. Jeg bare løfte ind i de andre biler væk. Jeg er nødt til at holde her. Jeg kan ikke rigtig komme tættere på. Jeg kan ikke komme længere frem på. Det kan godt, at jeg har krogen ud over kanten. Bare sæt krogen. Og ikke skubbe ham væk, når han står her. Det kan jeg ikke, så skal jeg op og floppe derovre. Nå, skal benene være ude for? Han vil ikke. Nej, så skal jeg op og floppe. Jeg har to modtager. Nå, okay. Så skal jeg kunne op her, og så op på den anden modtager, for at køre kranen. Nå. Det er godt at rejse armen op og køre krog ud af alt det der uden. Uden at tage støtte benene? Ja, ja, det er lige ja. Det er lidt som man holder. Den går også på en pas højde, ikke? Jo, det er ikke ligesom Mick Vick og Tyrol. Nej. Hvor vi får præst døren af. Thank you.
Jamen, skal vi have et nærbillede hernede fra? Ja. Jeg fik noget i tørt. Ja, noget tørt i halsen. Skal vi have noget pølse på, kykke? Så, hold op med ødelægget med kamera. Hold op med ødelægget med kamera. Ikke med kamera. Ja, jeg er langt at gå hjem.